til, skulle man tage en ølsmagning? Vi er tilbage efter at du brokkede dig lidt sidste gang. Ja. Der var ikke, det, man kan sige det. Der var ikke særlig meget alkohol i. Nej, det var der ikke. Jeg tror sammenlagt, så var der 1%, men det kan man jo ikke sige, når det er procenter. Vi havde 2 flasker med 0,5% i. Ja. Men det var også meget fint, så kunne man køre hjem. Det kunne vi. Vi kunne køre hjem og tilbage igen, hvis det var det. Så nu har jeg bedt dig om, og nu skulle du tage en øl med. Der var lidt flere procenter i, så hvad har du taget med til mig? Jeg har taget en hollandsk øl. En La Trappe Quadruple hedder den. Der er 10 gange så meget procenter som sammenlagt sidste gang. Det vil sige, at vi er oppe på 10% her. Ja, den er i en fancy flaske med champagneprop og det hele. Så jeg ved ikke om den her får vi jo ikke brug for. Skal den så også rystes? Den skal ikke rystes, nej. Det er en øl. Jeg ved ikke, om du vil åbne? Boah. Hvordan gør man sådan noget, Per? Der er noget, der skal drejes her, kan vi se på det hele. Ja, men det er sådan en fancy en. Der er lidt et festøl over det, er der ikke? Det, altså ikke som et fest gå i byen, men i fest lad os få noget god mad. Ja, det ser sådan ud der fra bryggeriet Trappist. Trappist. Hvad er den egentlig god til? Ved vi det? Det ved vi ikke. Det ved vi ikke. Det smager vi på. Det smager vi på. Og så ser vi, hvad den er god til. Der var lidt champagne på lyd over det. Der var en god lyd. Men det er ikke den lyd, vi traditionelt forbinder med øl. Nej, men det kan man jo komme til. Det kan man komme til, hvis man er fancy. Nu er jeg rigtig dårlig til at hælde op igen. Ej. Man kan allerede dufte, hvordan duften breder sig i rummet. Det er en god duft. I hvert fald fra min skum. Jeg tror ikke, det bare var fordi, du var dårlig til at hælde op. Den skummer. Den skummer meget. Det kan man jo ikke gøre for. Den har en god duft. Stille og roligt. Anderledes duft. Den er mørk. Den er lidt rødlig i det. Den er ikke helt gylden eller gul eller noget. Den er sådan lidt... Men kan det ikke, plejer det ikke at følges lidt med procenterne nogle gange? Jo, Mørke øl plejer at være højere, ja. Skal vi... Ja, hvis der sidder nogen derude, der har meget forstand på øl, så må I gerne kommentere på det og sige... Skriv til os, skriv i kommentarerne et eller andet. Vi siger aldrig nej til gode input. Nej. Vi siger heller ikke nej til gode øl. Nej. Skål. Lad os smage, hvordan den smager. Man kan godt smage, at vi er kommet højere op i procenter. Ja, i forhold til de alkoholfri. Også sagt på den måde, ja. Den er god. Det vil jeg sige. Den er god. Ja. Men jeg tror lidt måske, at vi er henne i omkring noget... Det er til noget hovedret. Ja, noget hovedret. Lidt rødt kød, sådan... Ja, noget bøf. Ja, men stadig ikke for tungt i det, synes jeg, fordi... Den er stadig lidt let i det. Lidt let i det, ja. Uden at være, altså, den er ikke for tung, så... Men det røde kød, det tror jeg, at du har ret i. Ja. Det er ikke til ølspil, i hvert fald. Det syn har vi jo på det, når det er os. Ja. Men den er god. Den er... Dejlig øl. Dejlig øl. Den er blød, den er ikke hård. Nej. Ja, den smager lidt mere. Men den smager virkelig af noget. Ja, men jeg tror ikke, det vil ikke være en, jeg vil drikke for meget, særlig meget af. Nej, måske drikke den i stedet for en vin. Ja. Der har den jo også proppen. Den har proppen. Den har proppen. Og den kan godt erstatte en vin, hvis du er bedre til... Ja, bedre kan lide. Sidder og dele en flaske øl, der vil den faktisk være rigtig god. Ja. Det kunne være en god idé. Skal vi skåle på det? Skål på det. Saltstang. Er det ikke lidt sundt, at det... Nej. Skål. Det kan spises. Vi ses næste gang.
I dag, der har vi taget en, hvad er det, vi har taget med? Det er en Arnak humle fra Holbæk. Den lyder ro, den lyder ro.